Nu flyver han fandme. Hvad er du henne? Den der, den røg fandme. Wow. Og du er da simpelthen nede på motorvejen igen. Det er fandme da fedt. Det er fandme da fedt, hva'? Han kan ind på byggepladsen. Han sidder fast, gutter. Han sidder fast. Nummer 3, det er 100% den bedste. Altså, hold nu kæft. Nu gør jeg det fandme, mand. Nej, Malte! Nu. Du er så tyk. Ja, de kører kraftigt. Hold da kæft! Umuligt at køre ind i os sådan her. Ej, Malte. Jeg tænker kraftigt med den i. Jeg går simpelthen ned. Nej, jeg kan stadig se ham. Kun lige ud af øjenkrogen, det er så også det. Fuck! Eller hvilken vej har I taget? Hvilken vej har I taget? Det ved jeg har... Det er ud over enden, mate. Han kan ud over enden. Hold ham pittet. Kan man gøre så? Så kører du. Så kører du. Så kører stikker fuldstændig i år. Flot kørt, Malte. Nej, jeg havde tænkt mig at skubbe den op i ham. Kæft, mand. Skarp ting, vi kan om. En lang dealer, den er væk. Jeg ved ikke, om den er skarp, men... Ja, det. Der er nogen af jer ude der. Tjek lommer. Nej, begge to vi laver. Det ser sgu fint ud. Du skal pille mig røven. Pille mig røven. Nu har jeg igen. Hvad? Mange små røv. Ja, pille mig røven. Det er fint. Pille mig røven. Kan du... Jeg skal hjem din mor. Gør vi det sådan her. Nej, så slip gør ham vi lige. lige- Prøv lige at slippe ham fri. Du skal ikke fucking slå ham. Ja, Er det det, du har tænkt dig? Du går ud. Hvor er den lejer? Sådan, jeg kan hjælpe din mor. Hvor får du også lidt af den her? Det var de fedt. Har hun der? Nej, jeg var ikke. Så var han taget køretøj eller hvad? Nej. Der er trafikstop nede på motorvejen. For helvede. Seriøst. Jamen, det var meningen at stoppe flyve ned, men altså selvom. 60'erne. Malte. Du er. Jeg skal sige jer. Fuck! Nej! Hvad? Nå, det var på sidste runde. Ej. Okay. Over han bare lige på mig. Der skal jeg sætte nemme. Skynd dig over, hey det. Nej, hvad? Stil på. Spasse. Lad nu fucking være, Malte! Jeg siger fuck. Han kan du i vandet? Gjorde han det? Ja, jo. Jeg holder sig ikke en båd. Nej. Nej. Når hun er 30 år. Så vælter hun, eller flytter du. Så Malte... Flyt dig nu! Nej, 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 nej! Nej, det stopper mig. Nej. Gå nu væk! Nej. Jeg mangler en ny bil. Malte! Malte! Så den kæmpe smadret bil derovre. Det var ikke mig.
Jamen, så Nå, nej, det spawner var der den her. kraftedeme en fed dør foran mig. Nu skal jeg stoppe med at så nu er jeg i dårlig humør. Så skal jeg stoppe, og så siger jeg er i dårlig humør, du får en for helt pisset. Jeg banker den ned i midtbyen, altså. Nej! Jeg fløj. Altså som i fucking højt. Over 20 meter op i luften. Jeg kører ikke derovre. Yes. Det gør jeg fandme ikke. Altså nu her, nu overhælder jeg fandme. Nu ligger han på bare skud. Melde! Du kører ind i alle biler, du ser. Så for sig, at vende om for helvede. Nej, Melde! Du kører lige så dårligt som ham der. Hvis ikke dårligere. Ej, var det ham, der fløj? Jeg overhælder fandme. Nej, Melde! Nej, jeg sidder nu på Google. Du busted way. Nej, Der røg sgu lige 3 borgere på stribe der. Klam.